tøjet af? Nej, du tog tøjet af. Det gjorde jeg. Og tog noget andet på? Ja. Jeg tænkte lige at få sin plads og skifte kjole. Den er helt utroligt flot. Ja, tak. Den er faktisk bæredygtig. Det er en bæredygtig kjole? Ja. Og så må det lige klare. Altså, den er lavet et stykke stof, og der er ikke en eneste del af stoffet, som er gået til snit. Okay. Zero waste. Nemlig. Zero waste. Zero waste og zero waste. Ja, det er to fluer med et smæk. Ja. Du bærer det flot, Conny. Den er bæredygtig. Rich. Du kan mærke, der fik Linda P. og alle de andre stand-up-shots, der lige konkurrence der. Og det var CSR-baseret comedy. Men altså, var der ikke nogen, der benyttede sig af muligheden for at bytte tøj i pausen? Det tror jeg, der var. Så kommer der i hvert fald en kvinde der, der har taget noget andet tøj på. Det er lidt underligt, men frisk. De har opbyttet tøj, kan jeg se. Men det var jo også frivilligt, ikke? Det var frivilligt, at folk havde lov til at lave pausen. Det var det. Og det er helt rigtigt, Conny. Og ja, har vi fået alle til plads? Det har vi. Apropos frivilligt, så det at gøre ting frivilligt, det er nemlig det næste pris handler om. Det er CSR Voluntary. Voluntary. CSR Voluntary. Klassisk dansk pris. Men jeg vil lige sige, inden vi går til den pris, så på grund af, at vi jo har spændende foredrag ved Bill Clinton, så vil jeg bede takketalerne om at prøve at minimere sig til at vare 1 minut. Og CSR Voluntary er frivilligrådspris. Og den går til en virksomhed eller organisation, som fremmer frivilligheden i samfundet. Og til at overrække den kommer her Vibe Klarup Vogtmann, formand for Frivilligrådet. Næsten 2 millioner danskere er engageret i frit socialt arbejde. En kæmpe ressource i en tid, især når vi taler så meget om ressourceknaphed. Og derfor er det også en utrolig stor glæde, at Frivilligrådet her får muligheden for at overrække CSR Voluntary-prisen. En pris, der gives til en offentlig eller privat virksomhed, som har været gode til at fremme et innovativt samarbejde med en frivillig forening eller frivillig organisation. De nominerede projekter er gode eksempler på, at private eller offentlige virksomheder er gået sammen med frivillige om at løse en samfundsudfordring. I Frivilligrådet er vi ret sikre på, at den her pris det er up and coming, og vi glæder os over, at vi får muligheden for at kigge på frivillighed og samarbejde mellem de her typer af organisationer på denne her måde. Og de nominerede er Fejl. På Fejø har øens 500 indbyggere taget initiativ til at give sårbare familier en god oplevelse. Sammen med Red Barnet i Maribo blev 13 familier inviteret på campingweekend med oplevelser for både børn og voksne. Det har givet et fantastisk godt sammenhold, og det har givet en motivation til, at man får lavet et godt samarbejde, hvor man virkelig lærer nogle nye sider af hinanden at kende, og man får lært at løfte i flok. Og på Fejø, ja, der tør man godt love, at det ikke er sidste gang, der inviteres på camping weekends. Fejø vil rigtig gerne igen til næste år byde velkommen til de her sårbare familier. Det var en rigtig god oplevelse, og alle glæder sig til at virkelig skal møde hinanden igen. Alle deltagende virksomheder i projektet Lead the Talent af foreningen One. Lead the Talent er et unikt talentprogram, som skal hjælpe unge nydanskere, der drømmer om en karriere som ledere. Lead the Talent er resultatet af et samarbejde mellem frivillige, private og offentlige organisationer. Der er et kæmpe behov for at gøre toppen af dansk erhvervsliv mere mangfoldig, og det viser en masse undersøgelser i at få danske ledere, der er inden for den offentlige og private sektor. Så der er et kæmpe behov for, at der bliver gjort noget på den måde. Projektet har været så stor en succes, at en række store danske arbejdspladser har vist interesse i at gå med.
Vi rammer et centralt punkt omkring meget, meget talentfulde, ressourcestærke unge, som egentlig kan, hvis de får de rigtige kompetencer, at bryde igennem muren og opnå de her kan man sige, stillinger inden for det danske erhvervsliv. Københavns Kommune, integration og fritid. Københavns Kommune, integration og fritid har bidraget til etablering af 20 partnerskaber mellem foreninger og virksomheder, der alle ønsker at bidrage til integrationsarbejdet i foreningslivet. Og virksomhederne de har alle mulige forskellige slags kompetencer, som kan være med til at strukturere foreningslivet. Og det bliver sådan et meget stærkt samarbejde, som gør, at vi kan nå endnu længere. Københavns Kommune, integration og fritid støtter samtidig frivillige foreninger, som arbejder med integration af etniske minoriteter i sårbare områder af hovedstaden. Vi håber rigtig meget, at det her med at facilitere partnerskaber, det er en metode, som vi kan sprede ud til resten af kommunen. Vinderen er Øernes Aften i aften, Fejø. Ja! Voluntary-prisen til Fejø, fordi Fejø i samarbejde med Red Barnet i Maribo integrerer frivillighedsaspekter som et grundlæggende element i selve projektet. Alle aktører, uanset hvem de er, virksomheder, privatpersoner eller organisationer, har haft mulighed for at byde ind på lige præcis de ressourcer, de havde til rådighed. Og Fejø er en historie om 3 vindere. For det første, og det lægger mig særligt på sinde, så er en gruppe sårbare familier kommet til en ø, hvor de har oplevet, at de kan blive styrket og komme godt videre i livet. Det er en organisation, som har fået hjælp til at løse en opgave, som er svært. Og det er en ø, der har forstået at gribe muligheden og skabe sammenhold om den her særlige opgave, og som har været kilde til også at brande sig på det. Og vi synes i juryen, at det er et interessant projekt, de har lavet, fordi det egentlig er enkelt, men det er skalerbart, og det kunne tjene til inspiration for andre yderområder i Danmark. Og hvis man nogle gange kunne tænke udkant, så synes jeg først og fremmest, at man kan tænke, her er Forkants Danmark virkelig kommet i sving. Tillykke til jer. Deres kongelige højde, mine damer og herrer, ærede jury og kære sponsorer. Tusind tak for denne fantastiske pris, der vidner om, at det at gøre en forskel bliver værdsat og lagt mærke til. Prøv at lukke dine øjne og tænk tilbage på dine bedste barndomsminder. Ofte er det natur og samvær med familie, der bliver husket som noget af det bedste. Vi havde et stort ønske om at invitere sårbare familier på en lille skøn ferieoplevelse. Når man taler om sine ønsker, så bliver muligheder skabt. Fejø inviterede familierne på en campingweekend. På den måde så blev ideen om dette partnerskab skabt. Fejø har højt til loftet, de har rummelighed og de har kærlighed. Familierne medvirkede i høj grad selv til, at det blev til en særlig oplevelse. Jeg hørte en mor sige til sine 2 drenge, at man har jo slet ikke slået til denne weekend. Drengene, de kiggede på hinanden og grinede bare. Vi oplevede familierne give hinanden knus og kram og spontane kys. Oplevelser, der nu ligger i hjertets skattekammer, som energi til at tage fat på nye projekter med familierne. Tusind tak til alle jer, der gør det muligt at gøre børns drømme til virkelighed.